Jeg kommer over fra Vestjylland, hvor jeg opdrager i sådan et lidt indre missionsmiljø. Det gav mig lidt afvendingstendenser i begyndelsen af mit liv, fordi det var sådan lidt hårdt. I kender jo alt sammen det der fra Fiskerne og alle de andre film og mærkværdige ting og sager. Og der var altså faktisk lidt af det over det derovre, må jeg sige. Det var ikke helt fri for det. Og der var så mange ting i det der, jeg synes, i den form for livsfilosofi, eller hvad man skal kalde det, som jeg synes var ulogisk og mærkeligt forståelig allerede dengang. Så jeg fik en periode af afstandtagen, må jeg nok sige, selvom jeg i og for sig nu ved eftertanke må sige, at der jo altid hængt lidt ved, og man har aldrig kunne frigøre sig fra tanken om, at der var større kræfter til, der styrede os, end dem vi sådan umiddelbart kunne se. Og det har jeg altså faktisk lidt under altid også, så sådan har det været for mig. Ellers vil jeg sige, at da jeg så kom op i 20'erne, fordi man skulle, før blev jeg faktisk ikke sådan rigtig kommet op til overfladen igen, synes jeg, så fik jeg tiltagende interesse for sådan nogle ting som de her, og jeg tror, alle mennesker har lidt af det der i og for sig, en lyst til, hvad skal vi sige, en søgen, en længsel, kan man næsten sige, efter at finde en eller anden sammenhæng i tilværelsen, se om der er en forståelse, man kan opnå, er der et eller andet, nogen overhovedet logisk sammenhæng mellem tingene her i livet, døden, Gud og alt det der, religionerne. Og det er ligesom om, man jo også på andre områder kunne efterlyse, for eksempel på sundhedssiden, helbredssiden, er der et eller andet mere bredt, favnende, holistisk helbredssyn, som man synes, man kan, der er mere til at forstå, og som man kunne tro, der var noget i. Også der i et lille oprør mod det etablerede, som I jo alle sammen kender og ved begrænsningerne ved. De er jo noget utrolig langt, men alligevel. Så sker der det for mig, at jeg kommer altså her til Odense og ind i reklamebranchen, og blandt andet gifter jeg mig ind i Fyn, og fik en svoger over, som var en kendt journalist, senere redaktør ved Stiftstidende, som interesserede sig voldsomt for blandt andet sundhedsting, og han var en stor medvirkende kraft bag ved universitetets, eller starten på det medicinske studium, og sådan nogle ting ved at skrive om det og befordre tingene, men han havde nogle svage sider, vil man måske sige, set i medicinske etablerede kredse. Han var stærkt interesseret i alt, hvad der rørte sig af mærkværdigheder herunder case. Og han var den første, der satte mig i gang med det her. Han skaffede mig nogle artikler, og jeg kom så småt i gang og begyndte at læse om Casey, den sovende profet, som man kaldte ham derovre. The Silent Healer, var der også nogen, der kaldte ham. Og manden, der kunne lægge sig ned på en sofa og sove, ikke? Og så kunne de spørge ham om alt muligt, og det kom lige ud af på ham, og de kunne skrive det ned, og det var utroligt, hvad de fik ud af det. Og det specielle ved Case, som vi skal komme til nu om lidt, det er så, at i modsætning til mange andre klaverjante personer, eller personer, der i hele taget har arbejdet inden for disse lidt mystificerede områder, der er alt skrevet ned, stenograferet ned, overleveret, så vi senere kan kigge på det, og sådan der kloge folk kan kigge på det. Jeg har selvfølgelig også været andre veje, ligesom så mange andre af jer, det er jeg sikker på, så der er ikke noget specielt ved mig i den retning. Jeg har selvfølgelig læst noget Stein og noget Martinus, og jeg har specielt læst noget, som jeg finder meget interessant, men som vi kan komme ind på her, et amerikansk værk, kan man sige, et slags afvendingsværk, kan man sige, for hele vores livsholdning, der hedder A Course of Miracles, meget spændende sag, som blev dikteret i automatskrift til nogle professorer over på universitetet. De gik og gemte det meget længe, de blev jo nødt til at fyres. Men de skrev det altså ned, det blev de faktisk, de kunne ikke få fred, hende der hørte det hele tiden. Det blev ved med at knalde løs i ørene på hende, og hun måtte skrive og skrive og skrive. Og jeg har selvfølgelig læst, og vi strejfer det jo her også, nær død problematikken med Kübler-Ross og Moody og Monroe og Finde, der hedder Lukanen og flere andre. Det, jeg kommer med her, er selvfølgelig kun et lægmands indtryk, facts om case, nogle enkelte personlige erfaringer, fordi jeg sådan set har levet lidt med det og synes, det var spændende. Og selv også, og man har også som reklamemand faktisk brug for lidt modvægt mod alt det andet der, selvom det ikke alt sammen er lige ringe endda. Men på den anden side, der er jo andet i verden. Så jeg har tænkt mig, og jeg har sådan lidt her, nu er jeg altså kendt for at være tumle fumler, og derfor er det muligt, at det går fuldstændig galt det her, men vi prøver det. Jeg skulle jo faktisk ikke kunne lade sig gøre og lave det forkert, men ikke desto mindre har jeg gjort det mange gange.
Men det, som jeg vil snakke om, det er først, og det har jeg gjort, det er min start med Case, sådan at jeg kom i gang. Så vil jeg give sådan en biografisk gennemgang af Cases liv med de vigtigste ting, der hentede. Noget af det, jeg ved, at når der kommer så mange, så må det være, fordi nogen af jer ved alt måske, eller en hel masse om Casey. Det tør jeg jo ikke frasige mig, og det er så beklageligt, hvis jeg ikke ved lige så meget som jer. Men så får I det der repeteret i mindste grad, ikke? Og ellers vil jeg så senere tale om de 15.000 ratings, han har lavet, hvordan de blev lavet, formen i dem, indholdet, hvorfra de kom. Det var nemlig så ejendommeligt ved Casey, at hvis der var noget, han ikke rigtig forstod ved det, og det gjorde han faktisk ikke. Han forstod ikke rigtig, hvordan det hele hang sammen selv. Han var en meget religiøs person. Så kunne han jo bare lave en reading om det, og så spurgte de ham om det. Hvor kommer det fra, det her? Og det svarer han så på. Så det har vi også fået at vide, hvor det alt sammen kommer fra. Og så er det næste punkt, jeg vil snakke om, det er selve helbredssiden. Det er noget, jeg er meget optaget af. Der er så mange ejendommelige ting, som man kan bruge praktisk til hverdag, men der er selvfølgelig også store, revolutionerende ting, manden har lavet. Det er klart. Så vil jeg snakke lidt om, og det I kan nok se, jeg har et problem med at nå det. Så vil jeg snakke lidt om det, man kalder ESP. Det er Extraordinary Sensory Perception. Det er altså det overhovedet at have forbindelserne til alt det der, I ved. Og hvordan det alt sammen kan påvirke den totale åndelige udvikling hos det enkelte menneske og forhåbentlig hos mange af os. Og endelig så selvfølgelig om det spændende område reinkarnation og karma. Det var en hård pille for Casey selv at sluge, fordi han var dybt ortodox, religiøs kan man sige. Og han havde store kvababelser. Nu vidste han jo ikke selv, hvad han sagde før bagefter. Men der fik han en voldsom konflikt mellem det, han hørte med den ene side, og det, han har hørt med den anden, med det andet øre. Så er der forudsigelser, også hvad spændende for nogen måske. Og de er jo kendt, mange af dem, han har sagt, og jeg prøver bare at dykke i det, der er. Og en lille smule om drømme, det er måske det mindste af det. Til indledning synes jeg, det kunne være sjovt, ligesom at forestille sig, hvordan var det egentlig på den tid? Det er jo en sær tid, det starter i. Han er jo født i 1877, og nu har jeg sikkert fået vendt omvendt. Mange tak. Ja, sådan er det så meget. Op foroven, der har vi hans bedsteforældre, og dem var han meget betaget af. Specielt bedstemoren, der forstod ham så godt, og bedstefaren, som jeg skal fortælle om lidt, hans forældre nedenunder moren fik han det vældig godt. Han havde det vældig godt sammen med faren, var udmærket, men han udnyttede ham lidt. Og her har vi ham selv. Som barn. Det var jo en nyttig evne dengang. Han fik en mærkelig oplevelse som 4-årig. Han var meget tæt på sin bedstefar, og der var han ude at ride med bedstefaren, sad bag på hesten, og så kommer de til en dam, hvor hesten skal ud i af en eller anden grund. Det ved jeg ikke, hvorfor. Det skulle den altså. Jeg var så ud, det stakkels dyr. Og han sidder bagpå, han bliver sat af ind på, og der, ind på bredden. Bedstefaren rider ud. Hesten kaster ham af. Han kommer ind under hesten. Han omkommer for øjnene af den lille gut. Og det gjorde et uudsletteligt indtryk på ham, hvad vi selvfølgelig godt forstod, at de var så tæt knyttet til hinanden. Og i mange år efter havde han et forhold til ham. Han blev ved at se bedstefaren. Han kom igen. Han talte med ham, fortalte, hvor han var osv. Højst ejendommeligt.
Han startede i skolen som 6-7-årig, var ikke særlig vaks, nærmest en lille smule tilbage. Men allerede fra hans 6-7 år fik han en videnskabelig interesse for Bibelen og begyndte at læse den. Og han lovede sig selv, han fik sin første Bibel som 6-årig, og han lovede, inden han var i sit fyldt 7 år, så ville han have nået at læse den sådan, at han havde læst den en gang for hver sin leveår. Og det nåede han. Så han har haft travlt med at læse. Og det gav ham sådan en slags gammelklog status i det lille område, han var i. Alle mennesker interesserede sig for ham, og han blev kaldt the old man, selvom han kun var sådan en lidt mærkværdig en. Og de kunne spørge ham om alt muligt i Bibelen. Han vidste fuldstændig besked med det. Og det gav ham en drøm om at blive præst og sådan noget også. Og han blev ret tidlig, allerede meget, meget tidlig, blev han søndagsskole med i ledelse af søndagsskole. Og det blev han ved med hele sit liv igennem, indtil, tragisk nok for ham selv, et par år før han dør. Der vil præsten ikke have med ham at gøre med, for de kan ikke have sådan en synsk mand til at tage sig af børnene. De er jo ikke bedre præster der end læger og andre, som kan have ejendommelige meninger engang imellem, om nogen, der er lidt anderledes. Han fik sit første syn, som han er berømt for som 13-årig. Og det vil man jo sige, at det er umuligt, fordi vi tror jo ikke på syn. Ja, vi kan måske tro på dem fra Bibelen en lille smule, ikke? Dem har vi dog læst så tit, at vi begynder at tro på dem. Hvis nogen sagde i dag, de har haft et syn, så ville vi jo straks kalde på en psykiater, ikke? Og begynde at behandle manden. Og det var lige ved at gå ham lige sådan, hvis ikke han har haft forstand i forældre, især moren. Det han så, det var en kvinde, en helt lys, engelagtig kvinde, der viste sig for ham. Og hun sagde, hvad ønsker du dig, lille Edgar, stort set sådan i den retning. Og hvortil han sagde, jeg vil ønske, at jeg kunne blive sådan, at jeg kan hjælpe andre mennesker, især så de bliver raske, og allermest børn. Og så sagde hun, det er i orden, du. Det er en aftale. Eller sådan noget lignende. Og det blev egentlig hans start. Det var det, han levede på. Og indtil da havde han jo, som jeg siger, været dårlig i skolen. Mange klagede over ham. Han kunne ikke tænke. Og dengang, der kunne man ikke det, hvis man ikke klarede sig i skolen. Så klagede de hjem, og så kom livrammen frem. Og det gjorde den også der. Og så var der om igen, du. Og det led han meget under. Og faren skulle høre ham ved en bestemt lejlighed, og der begynder en af hans første demonstrationer af, hvad han kunne, i det, at han altså ikke kunne sin lektie overhovedet. Det var et stavelektie, og han havde fået meget skæld ud, og nu var farens tålmodighed bristet. Og så siger Edgar, giv mig 5 minutter, og så lader han sig til at sove oven på bogen, hvor han nu får den idé fra, og så kunne han den udenad. Og faren blev selvfølgelig dybt irriteret over det, fordi han troede, det var gas, og han havde kunnet den hele tiden. Men det var altså en evne, han senere kunne udnytte, hvis han ville. Og det er altså lige så sandt, som det er sagt, mærkværdigt. Han var usædvanligt barn, som jeg sagde, der spredte glæde om sig, og han blev ved med at snakke om de der små folk og om sin bedstefar, han så. Og det har selvfølgelig, det får mig til at fortælle en anden lille historie om en bog, jeg lige læste for nylig, der hedder af en mand, der hedder George Anderson, en helt nutidig, der er født i 52, og som har skrevet en bog, der hedder We Don't Die. Og han, der sker det, at efter han har været lige ved at dø af skoldkopper og bliver lammet, der begynder han at høre stemmer og se syner, og begynder at kunne, han siger for eksempel i skolen en dag til en kammerat, Jeg ser noget sort omkring din bedstemor. Jeg tror, hun snart passer over, som de siger, pass over. Og så siger den straks anden dreng, han siger, skal hun da dø? Nej, siger han, det skal hun ikke. Hun skal ikke dø. Hun skal bare over på den anden side. Ikke? Det er sådan, som han ser det. Det betød, han var ud af en meget katolsk familie, det betød, at de begyndte en kur, og du skulle lige nok få ham afvendet. Og han blev sendt i kloster først, hvor nonnerne bearbejdede ham alt, hvad de kunne i flere år. Og da han blev lidt mere voksen, så ville de sende ham på en psykiatrisk anstalt. Og først der blev han stoppet i sidste øjeblik af en forstandig læge, der fandt ud af, at han var altså ikke sindssyg alligevel. Tværtimod, han var meget synsk, og han gør det meget i dag, blandt andet i radio og tv i USA. Tilbage til Case. Som 15-årig kommer han alvorligt til skade i baseball. Og han ordinerer da sig selv sin første kur, et omslag med urter og om nakker og forskellige andre steder, og bliver rask i løbet af nul time. Han kommer ind på en boghandel, meget pudsigt. Han kommer ind med et lille triks, han var jo ikke overvaks, som vi allerede konstaterede, men han får fat i boglisten fra det, der hvor han skal ind. Den sover han på, dagen før han skal ansættes.
Og så er han altså i stand til at imponere dem, der har den bookstore med at sige, jeg ved alt om det, det skal det og det og det og det. Han kendte alle deres bøger, før han overhovedet var ansat. Nu kommer så hans start på det, som vi skal bruge. Og det går nogenlunde nu. Vi har hentet lidt tid igen, så vi når det, hvis jeg snakker rigtig hurtigt. Ja, det er jo lidt for meget måske. Jeg burde nok tale ganske langsomt. Så når vi det bestemt ikke. Så der er ikke andet at gøre at blive ved. Men der sker det, at han mister stemmen på et vist tidspunkt. Og det er da han er 23 år. Og han bliver pludselig interessant tilfælde i hele det område, han er. Der kommer specialister og folk og kigger på ham og undersøger ham på kryds og tværs og forsøger på, om de kan reparere ham, og det kan de ikke. Og der er dyb fortvivlelse, og man begynder at indstille sig på, at det er altså sket med Edgar. Det er jo sørgeligt med den dreng. Nu kan han ingenting, og han kan jo hverken få jobs eller nogen som helst ting. Så sker der det, at der tilfældigvis i det opland, hvor de er, der er der en mand, der hedder Al Lane, som er hypnotisør og begyndende osteopat. Det er sådan en slags kiropraktor. Og han har læst i forskellige psykiatriske bøger om behandlingsmetoder og hypnose og den slags ting. Og han vil gerne forsøge, og det taler han så med familien om, om han ikke kan hypnotisere Edgar og så give ham dermed finde ud af, hvad der er i vejen med ham, og måske eventuelt ved suggestion få ham til selv at tage fat på, hvad han egentlig fejder og arbejde med det og sådan nogle ting. Og det bliver de så enige om, hvad skal de gøre, de stakkels mennesker. Og han lægger sig ned, og han bliver hypnotiseret, og han bliver programmeret, ligesom han senere skal blive det tusindvis af gange. Og de siger så, og de, til deres overraskelse, så reagerer han positivt. Han begynder pludselig at fremstamme en fuldstændig kur for sin egen tilstand, fuldstændig diagnose først og fremmest, og vel at mærke med anvendelse af nogle terminologier, som han jo slet ikke har kunnet kende overhovedet før. Og samtidig så kan han så fortælle, hvad det er, der er i vejen med ham, og det er altså noget blodforsyning på stemmebånd og hele området, der er gået fuldstændig galt som resultat af noget nervesystems problemer. Og han får ovenkøb, de får at vide, hvad de skal gøre ved det, og det kuren lyder på, at hypnotiseren skal suggestere ham til at sende blodtilførsel ekstra til. Og mens de ser på ham, så ser de, hvordan han bliver rødere og rødere i området her omkring. Og lige så snart han vågner, kan han tale. Og dermed er han jo egentlig sat i gang, fordi nu sker der jo det, ikke at Edgar Cayce begynder at praktisere, men denne mand, der hedder Al Lane, han bliver selvfølgelig vild i varmen. Han tænker, sikkert en klinik, jeg har fået mig nu, med sådan en fyr som medhjælper, ikke? Og han begynder selvfølgelig at søge patienter og henvise og sætte ting i gang. Der er store genbrud for en kendt mand i området. Det er jo sådan et lidt landligt område, de bor i. Og det er en professor ved et af læreanstalterne derovre, Dietrich, hvis datter, et 5-årig barn, en smuk lille pige, lider efter en sygdom, hjernesygdom, hjerneskade, som giver hende nogle svære anfald af epilepsi-lignende anfald, og hun er fuldstændig uden stand til i og for sig at reagere normalt. Og sådan har hun været i et par år, og hun er blevet opgivet af alle mennesker, og de stakkels forældre har så hørt, som man jo også vil gøre det i dag, den sidste udvej, ham den mærkelige mand, der gør det der, ikke? Og det prøver de så. Og det viser sig så, at han kan påvise igen her, hvad der er i vejen. Og det viser sig, at det er en skade, der sidder ved hjernens basis, og de kan simpelthen, det er meget nemt at finde en løsning på det, og hun bliver rask på ingen tid. Han er selv lidt flov over det der. Han kan ikke rigtig forstå det. Det harmonerer ikke med hans kristne syn. Han har det svært ved det, og han taler enødig om det til nogen, ikke? Og han beslutter, at han må se at få en anden fornuftig tilværelse. Og så begynder han som fotograf. Han starter lærer som fotograf og starter senere et fotoatelier og bliver så gift med sin kone, der hedder Gertrude, som i øvrigt så, det kan vi komme ind på senere, har et særligt sjæleforhold til ham. Det får de vide senere ved hjælp af nogle af de readings, de kommer igennem. Det bliver påvist, at de er, hvad man kalder, måske ovenikøbet twin souls eller souls mates, som de kaldte det i Edgar Cayces. Det kommer vi en lille smule til senere.
midt under det her, der er der mange læger, andre læger også, der får interesse for ham. Og han bliver sådan et interessant tilfælde i blandt andet en lægeklub, som jo selvfølgelig synes, at det er langt ud i skoven det her. De interesserer sig for ham, og han bliver lokket til at deltage en dag i en prøve, de vil gøre. Sådan en hel masse læger, de kan finde på alle mulige ting. Og forinden har hans kone sagt, det er i orden, at I eksperimenterer med Edgar, men I må ikke gøre ham noget. Nej, det skulle de selvfølgelig nok lade være med. Ikke desto mindre, så lægger de ham altså ved hjælp af de andre mennesker, der behandler ham alene, lægger de ham i den der hypnotiske tilstand, og så begynder de at stikke nåle igennem kæberne på ham, og de undrer sig over, at han ikke reagerer. Da det ikke virker, så tager de en lommekniv og stikker ind under hans lillefingernegl. Og da han så vågner, så har han det selvfølgelig ikke ret rart. Han reagerer ikke på nogen af tingene. Men i det øjeblik, han vågner, der er han i frygtelig smerte og bliver selvfølgelig en bitter mand, skælder dem ud og vil aldrig have med dem at gøre mere. Og det er jo også forfærdeligt, at de kunne finde på det. Så der fik han vel sin første fornemmelse af, hvordan han ville blive modtaget og behandlet fremover i lægekredse. Det næste store sag, han har, det er for en kendt entreprenør i området, som har fået sit ben i klemme ved et stort maskineri, næsten fået knust den underste del her omkring knæet. Og der ordinerer han, hvad der var totalt ukendt dengang, et stålsøm slået igennem benet og et stræk lagt på, som man slet ikke brugte dengang. Og alle korser sagde, og alle læger sagde, at det er jo vanvittigt, at I kan finde på sådan en freak, som de kaldte ham for amerikansk, svindler, eller sådan en gør det. Men altså ikke desto mindre. Manden kom op og gå og blev et berømt omvandrende reklameeksempel for Casey. Så sker der det, at han kommer i samarbejde med en anden læge. Det var mange forskellige, han kom i forbindelse med. Og det er blandt andet en læge, som kommer med det formål at ville egentlig afsløre ham som svindler. Det var der mange, der forsøgte på flere gange. Og han siger så, at han mener, at han er en svindler, og nu vil han gerne forelægge ham en sag. Og det gør han så, og Case ved ikke, at sagen er lægen selv, der står for, skal han blindtarmsoperation gennemført. Og Case går så i trance igen og sætter sig ind i alt det, som er galt med denne mand. Og han ordinerer så en kiropraktisk eller osteopatisk behandling i det, han mener hele skaden. Alt det, der er galt, er i virkeligheden blot en rygforskydning, der giver kraftige smerter, der minder ligesom om de der. Og han angiver selvfølgelig som altid præcis, hvilke virvler det er, der skal behandles, hvordan og hvor længe. Og da han ser det der, den der diagnose og ordinering, så siger lægen selvfølgelig, det er ren svindel, det tænkte jeg da ikke nok. Jeg har fået konstateret blindtarmsbetændelse, den er helt klar, jeg skal opereres på torsdag. Og så siger Case, du vil kun gøre mig en tjeneste, hvis du afslører mig, for jeg kan ikke lide det her selv. Hvis der er det mindste galt ved det, jeg går og gør, så venter jeg kun på det tidspunkt, at en eller anden vil afsløre mig. Det vil kun glæde mig. Og det viser sig så, og så siger han, hvis du vil gøre mig en tjeneste, så gå hen og lad din ryg undersøge og på kryds og tværs. Og det viser sig, at han kommer tilbage og må erkende, at det er fuldstændig rigtigt, og de indleder så et langt samarbejde. Denne mand, Ketchum, Dr. Ketchum, han kommer så til at sætte det største skred i udviklingen af Cases virksomhed, vil man sige det sådan, i det han holder et foredrag ved en stor lægekongres, psykisk lægekongres, og den får enorm omtale, får næsten en hel side i New York Times den 9. oktober 1910, hvor de som overskrift skriver, ulært mand bliver doktor, når han er hypnotiseret. Og der er så en lang forklaring på, hvad det er, han går og laver og alt det der. Alle lægers reaktion var selvfølgelig, det er vanvittigt, helt ud i skoven. Sikke nogle skøre mennesker der, vi gider ikke høre på det. Ha, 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 hvor latterligt. Men ikke desto mindre, det begynder at udløse en tilgang selvfølgelig af folk, der er interesseret i ham. Det kan jo sige sig selv. Det næste ting i hans liv, det er, at hans kone Gertrud bliver dødssyg af tuberkulose. Det sker, da han er 34 år i 1911, og de indkalder alle specialister, og de afsiger alle sammen en klar forventning om, at hun vil dø. Dengang var det ikke så nemt med tuberkulose. Man havde ikke alle de ting, som vi har i dag. Det var en dødelig sygdom, som den jo også var herhjemme. Og der er ikke noget at gøre. Og som det sidste, så beder hun ham om, at han skal igen også bruge sine evner på hende.
Og han kommer ud med en kur, som er ejendommelig. Den består dels af forskellige medicamenter, nogle relativt kendte også, at der var flere læger til stede, der ligesom skulle godkende det. Og det var relativt kendte medicamenter, men der var også noget uventet i. Blandt andet skulle det tilsættes et ret pæn dosis heroin, hvilket lægerne var totalt afvisende overfor. Og derudover skulle der noget helt mystisk, som de slet ikke forstod. Der skulle findes en egetønde, og der skulle, som var brændt indvendigt. Det gjorde man dengang, når man lavede apple brandy, æblekonjak, eller hvad man nu skal kalde det. Og der skulle hun have sådan en tønde, der var sådan, og der skulle hun, den skulle tildækkes foran med noget klæde og så videre, og der skulle hun gentagende gange døgnet igennem inhalere de dampe, der kom fra den apple brandy i det der. Og i løbet af, ja, jeg tror en lille måned, da hun totalt kureret for sin tuberkulose, har ikke mere hverken blødninger eller andre ting, som hun ellers havde i lungerne, og begynder gradvis at komme til kræfter igen. Og sådan er det. Man skulle tro, de var forfulgt af ulykke i den familie, for der går ikke mere end relativt kort tid, da de har fået en søn, det er nu ikke ulykken, for han blev til stor lykke for også hele sagen senere, som I skal høre om. Men de får en søn, Huk Lønne, der som lille dreng, der faren har fotoatelier, han lever egentlig ikke af det der, han går og laver. Det er sådan, at Alain og Ketchum, doktoren og andre læger, de skriver til ham. Han behøver slet ikke se patienter. De siger bare, at han hedder sådan, og sådan, han bor der og der og der. Så finder han ud af at give tilbage. Så tilkalder lægen patienterne og siger, nu skal de høre her, jeg har fundet ud af, hvad der er vejen med dem, ikke? Og så videre, så videre. Og så tager de for så vidt æren, selvom det siver ud lidt efter lidt, hvor det kommer fra. Men hans søn, Puglin, sidder en dag ubevogt i hans atelier, og Case har dagen i forvejen glemt noget af det der flaskpulver, de brugte dengang til, når de skulle tage fotografier. Han var en meget dygtig portrætfotograf og brugte de der flash. Og der kommer han til at rive en tændstik i stykker, og det der flammer op og forbrænder ham i øvrigt i hår og alle vejene, og hans øjne bliver alvorligt skadet. Han bliver straks sendt hen til doktoren, der erklærer, at han er totalt blind og vil forblive det på begge øjne. De indkalder så selvfølgelig andre eksperter, og de undersøger det alt muligt, og igen bliver det så til sidst til at case. Og de forbliver der så, de der læger, for det er jo akut. De mener, at for at redde drengens liv, så skal øjnene fjernes. Ret drastisk metode, sådan set. Man har jo kun de samme to. Men det vil de altså. Og så er det altså, at de søger til ham igen, og han går så i trance igen, og han ordinerer sådan noget fuldstændig vanvittigt, som alle lægerne korser sig over, og de vil ikke, men moren insisterer på det. Han skal have et omslag på øjnene af garvesyre, og det ville de jo tro var fuldstændig vanvittigt, og lægerne synes, det er hul i hovedet, ikke? Og igen, i løbet af få dage, er drengen totalt sen igen. Man tror, det er løgn, ikke? Men sådan er det. Nu har han jo sådan set haft succes på mange måder. Jeg skal lige nævne, at han var dårlig økonom, og han tog heller ikke altid noget foråret. Og han havde hele sit liv igen fundet ud af, at det kommer vi også til, at det duede ikke, hvis han begyndte at lave alt meget forretning ud af det her, så forsvandt hans evner, og der kom ikke noget godt ud af det. Men han var dårlig til det der med økonomi og havde konstant problemer og så videre, så videre. Og han var i tvivl om, hvad han skulle. Han skulle jo ligesom have finanser til, hvis han skulle sætte noget i sten. Han ville gerne lave sådan et institut for det der, hvor han kunne blive, hvor det kunne bruges på en bedre måde. Og der var også forskellige, der foreslog ham et samarbejde, men så ville de have, at han skulle flytte bestemte steder hen. I mellemtiden havde han spurgt en gang i en reading, hvordan han skulle dyrke sine evner. Og der var han blevet tilrådet snarest muligt at flytte til det, der hedder Virginia Beach, fordi det var det sikreste sted i USA, og det ville blive sådan et fremtidigt åndeligt center, hvor man lovede i disse. Og det blev han jo så selvfølgelig, det havde han så i baghjernen, så hver gang der var et forslag andet sted, så sagde han, det kan ikke lade sig gøre. Og det var selvfølgelig alt sammen lidt indviklet. Så tænkte han, jeg må skaffe nogle penge. Det må være legalt. Og så kastede han sig ud i noget, der skulle blive en stor fiasko for ham, et olieeventyr, hvor han ville finde olie sammen med nogle investorer, og han var hjemmefra i flere år, hvor han forsøgte med stor mangelfuld held at finde olie for at skaffe penge, så de virkelig kunne stable et institut på benene. I 1923 sker der noget afgørende.
Der er han tilbage igen efter olieeventyret, og han starter under små forhold i en by, der hedder Dayton. Og han engagerer den sekretær til at tage stenografi. Og fra det tidspunkt, der har man så fuldstændig kontrol med alt, hvad han har sagt og gjort osv. i reading, så man kan vende tilbage til det. Han begynder også at give... Nu vil han leve fuldstændig af det, full-time readings. Og han må, det er aftalt, eller han har spurgt om, hvor tit han må. Og han må 2 gange om formiddagen og 2 gange om eftermiddagen. Mere må han ikke, ellers opslider han sig selv. Han begynder også at få forskellige sponsorer, der støtter ham. Tilskud, penge osv. Og i 1929-31, der er han i stand til at bygge noget, der hedder Casey Hospital Center over i Virginia Beach. Og det er jo der, hvor de er i dag. Men der blev de smidt ud senere, for det gik for lidt, og det gør det nogle få år efter. Allerede i 31 stifter man det, som eksisterer i dag, som hedder Association for Research and Enlightenment, som er det, der fører det videre i dag. I 39 kommer der en bog, en biografi om ham, der hedder There is a River, det første værk om ham, og senere kom jo så nu også på dansk, den vi kender, der hedder Den Sovende Profet, som nogen af jer vil kende. Og i mellemtiden, nu springer jeg hurtigt, fordi vi kommer læ, vi kan jo ikke blive ved med at snakke heller om hans historie og alt det der, det er sådan set ikke det. Men i mellemtiden kommer de jo til krigstiden, og hans 2 sønner kommer ind som soldat, og han er nu alene tilbage. Og som følge af, at han har fået oparbejdet en relativt stor berøringsflade, kan man sige, til hele helbredssiden, så bliver han fuldstændig overvældet af folk, der vil have readings fra ham. Og han er op på, blandt andet er det stærkt forårsaget af krigen, og de mange unge mænd, der bliver sendt over til Europa osv., hvor forældre og andre vil høre, hvad er det for noget, og hvad, også fordi det bliver bekendt, at det kan han også beskæftige sig med. Og han begynder fuldstændig at overbelaste sig selv i ret uhyggelig grad, og bliver faktisk sådan, at de erklærer, at nu er han ved at være i livsfare. Og der er vi altså frem mod 45. Derfor går han i en reading, og der bliver de spørger så, hvad skal vi gøre for, at Casey skal komme klare det igen osv. Og der svarer readingen altså, ja, der er kun én ting at gøre, det er, at han skal på rekreation, han skal tage der og derhen. Og så spørger de, hvor længe skal han blive der? Han skal blive der, indtil han enten er død, eller han er blevet rask. Det vil han ikke. Han bliver der ikke, til han er død. Han bliver der kun et kort stykke tid, og så vil han hjem igen, og så dør han. I 1945, lige før krigen er helt færdig, og før hans børn kommer hjem, og efterlader så hele den herlighed der, kan man sige, og kan ikke selv længere give nogen flere readings. Og til det sidste var han jo altså meget optaget af at give readings. Han var en meget usædvanlig samvittighedsfuld fyr. Helt, hvis man læser hans brev, så bliver man altså så rørt over det, fordi han var så overmenneskelig i forhold til alle de problemer, han stødte på. Og det var med til at slå ham ihjel, for var der det mindste problem med dem, så ville han skrive brevet selv til dem og forklare, at nu var det, de skulle de være tålmodige, og hvis det ikke virker lige nu, så kunne det være det og det. Der kan jeg lige anføre en ting, som var altid et problem for ham. Han kunne jo aldrig vide, han var jo ikke behandler selv. Han stillede diagnosen, han sagde, hvad kuren var, og så var det ellers en osteopat eller læge eller nogen andre, der løste problemerne. Og der kunne han jo aldrig være sikker på, hvis de skulle bearbejde 7. rygvirvel, og de skulle give lidt tryk hister her osv. Han kunne ikke være sikker på, at det blev udført præcis som det var, og det blev som det skulle, og det blev det ikke. Og det vil sige, at i visse tilfælde udblev selvfølgelig den effekt, man havde regnet med, fordi det ikke var gjort rigtigt. Så kunne han jo selvfølgelig imidlertid, hvis han kunne nå det, tage en reading mere. Det gjorde de mange gange. Blandt andet, da hans kone var syg, og også da drengen var, der var der mellemliggende reading, hvor de spurgte, er det okay, det vi gør, eller skal vi lave om på det? Og derved kunne de så korrigere sig ind, så det blev rigtigt, det de gjorde. Men altså, som sagt, der dør han, og der står vi så nu, og klokken er lidt for mange. Ja, den er noget for mange. Men, okay. Ja, så skal jeg fortælle lidt. Hermed er vi tilbage ved det der biografiske løje om ham. Og jeg kan så lige, måske nok nå, jeg kan ikke lige huske, hvordan det er vores aftale. Det er lidt endnu. Vi kører, ja. Okay. Der er, så kan vi tale lidt om de readings, han har lavet.
Der sker så det, han har lavet i alt 15.000 readings cirka. Og det bliver så hans søn, der vender tilbage fra krigen, der skal ligesom beslutte, skal vi nu sige, det var så det, eller kan vi gøre noget med det her materiale? Kan vi udvikle det, bringe det videre? Det var de allerede begyndt på, skal siges. Fordi der ligger selvfølgelig betydeligt materiale gemt i, lad os sige, man for eksempel har haft 40 tilfælde af maveproblemer og 100 tilfælde af noget andet noget, og så kan man jo, så kan kloge andre mennesker jo se, er der en trend i det her? Og det er jo det, der er det interessante ved Casey i dag. Det er, at man kan udlede sådan nogle ting og finde ud af, og der er et enkelt eksempel, jeg skal vise jer om lidt, som er helt fantastisk, hvad man har fået ud af det bagefter, at helbredelse er noget, der anses for uhelbredeligt. Men det begynder de så at arbejde med nu, og de siger, ja, selvfølgelig skal vi køre videre, for vi har en mission. I mellemtiden var der også mange andre missioner, de havde påtaget sig, end de helbredsmæssige. De havde fundet ud af, ved hjælp af readings, hvor mange var live readings, at der jo var et virkelig stort behov, hvis man også via den kilde her kunne påvirke den spirituelle holdning i almindelighed i samfundet hos enkeltpersoner, for ligesom at være det gær, der satte noget i gang over en bredere front, en udvikling mod det, som var nødvendigt for menneskeheden, kan man sige, nationen og så videre, samfundene, hvor man jo havde krigen med rejsel og alt det der bag sig. Men, og det blev så ham Hugh Lund, der skulle i gang med det der, og Gladys Davis, som levede i mange, mange år endnu, det var hende, hans sekretær. Hun var hans soulmate, som de siger. Hun giftede sig aldrig, mens hun var hos ham. Hun var hos ham, til han døde, og hun var videre frem i mange, mange år. Og hun var sådan ligesom et tredje ben på en gik, for han var ordentlig velgift og lykkeligt familieforhold. Men der var altså den anden pige også, som bandt sig fuldstændig til ham, og som man så ved senere readings kunne finde ud af, havde et helt særpræget forhold til ham fra tidligere liv, som de nu kan arbejde videre på. Så hun blev utrolig værdifuld. Og det var hende, der arkiverede alt det der, satte det i system, sådan at man kunne bearbejde det senere. Og der var altså 15.000 readings, hvor de 9.000 var helbredsreadings. Der var 2.500, som man kaldte life readings. Det var så readings, der skulle klarlægge folks rent psykisk. Det kommer vi til. Og så var der en hel del andre økonomiske readings, som han også blev lokket til. Der var jo nogen, der ville forsøge at udnytte ham, og det har han jo også været udsat for. Der var, hvad man kalder world affair readings, om nationernes udvikling og tendenser. Der var om forudsigelser, der var om bøn, meditation, drømme, specielt en hel serie readings, som vi skal høre om lidt, om noget, man kaldte study group. Man lavede nogle grupper, man kaldte Search for God Study Groups, som skulle i og for sig få nogle mennesker til at blive gode videre profeter i hele det system her, kan man sige. Der er ikke noget sekterisk over det her. Det var bare sådan, ideen var bare, vi skal have, vores hoveder lavet lidt om. Og det kan vi bruge det her til. Når han lavede sine readings, endvidere skal jeg så lige sige, alle disse ting er i dag på CD-ROM. Det vil sige, at man kan køre det ind på en computer og spørge på, hvad har der været tilfælde af den og den sygdom, og kombineret med det og det, og derved finde veje, som kan bruges. Readings var på den måde, at han løsnede flippen og skoen og lagde sig ned og tog en dyb indånding, og han fortalte selv, at så på et vist tidspunkt, så han ligesom et lys, og så gik han ud. Og så vidste de, så tog han sådan ligesom et kæmpe suk, ikke? Så vidste de, nu er den i orden med ham. Nu vil vi spørge ham om, hvad vi vil. Og så sagde de altid det samme. De sagde, at du har nu foran dig her det og det og det. Han bor der og der, opholder sig der og der, gade, by, navn. Og du vil nu gennemgå hans krop. Du vil fortælle de forhold, du ser. Du vil give årsager, forslag, besvare spørgsmål til, hvordan manden skal behandles. Og så vil svaret komme lige så stille bagefter. Vi kom, ja, jeg har ham her. Smukt hus, han bor i, kunne han finde på at sige, eller noget andet sjovt, noget rejsesfuldt tapet. Så nogen kunne have tænkt, det er jo pussy nok at gå ned i, ikke? Altså, det kunne han også få med. En enkelt gang sagde han, hvad den person havde for et mærkeligt tilnavn. Altså sådan en, også helt pussy. Han var jo en meget, meget humoristisk person. Og samtidig så sagde hun jo altså, og stenograferede alt det her ned, så det hele kom ned. Og så gik der en kopi til patienten og de pårørende. Så gik der en kopi til den behandlende læge eller behandler. Det kunne lige så ofte være en osteopat. Det var det tit.
Og så gik der en gul kopi ind i Gladys Davis' arkiv. Der stod den. Og kun få gange var der misbrug, blandt andet omkring bomuld og olie og vadeløb og sådan nogle ting. Og det blev senere en overbevist hos ham, at han kunne aldrig gøre sådan noget med økonomiske ratings, hvis ikke det var noget, der hjalp på noget. Hvis ikke det var positivt for noget. Han kunne godt en gang imellem hjælpe nogen på økonomisk, men det skulle have en hellig mission på en eller anden måde. Så jeg nævnte vist tidligere, i starten fik han ikke nogen videre penge for det. Senere havde han stadigvæk mange gratis readings, og han var blevet fortalt, og havde besluttet, at han ville aldrig nogensinde nægte nogen gratis hjælp, hvis de havde brug for det. Det skete også, han kunne også finde på, hvis nogen klagede, det var han meget følsom over for, at sende pengene tilbage. Der var mange, der forsøgte at angribe ham, men der var ingen, der i og for sig kunne tage ham i noget, der var forkert. Med hensyn til hans udbredelse af alt det, han sagde, så havde han fået at vide, at det skulle han bare tage roligt. Al den visdom, der lå i det her, det skulle ikke sådan eksploderes ud. Det skulle først ud til individuals, derefter til classes, altså til små grupper, og først sent til masses. Sådan var den bagvedliggende tanke om, hvordan han burde og måtte bruge tingene. I readingen kunne det så hedde, det er en anden type. Det var det, han spurgte om en gang. Hvordan går det egentlig til det her? Det var det, jeg lige skulle til at fortælle. De ville jo gerne vide, hvor kommer det egentlig fra, det her? Og det var jo, optog jo mange. Og så lod de ham i en reading blive spurgt, du vil nu fortælle os, hvordan du udfører det psykiske arbejde, hvordan det psykiske arbejde udføres gennem denne mand og besvarer spørgsmål. Og så kom der følgende svarer, som vi har skrevet ned. Ja, vi har ham her. Vi har haft ham før. Det sagde den altid. Og det kunne man så jo se på et nummer, det fik, og så var der altid et, her har det nummer 254, det er cases nummer. Og nummer to, det er så anden reading, han har fået. Og der står det, i denne tilstand er hans bevidsthed underlagt det underbevidste, eller the soul mind, som amerikanerne kalder det. Og informationer opnås ved kraften eller magten fra bevidsthed over bevidsthed, eller bevidstheden, tankens magt over fysisk stof, eller opnået ved suggestion givet til underbevidstheden, kommende fra andre underbevidstheder, levende eller døde. Hvad der er kendt af en underbevidsthed eller sjæl, er også tilgængelig for suggestion fra denne mand. Så bliver spurgt, er denne info altid korrekt? Ja, hvis suggestionen sker gennem rette kanal, det kan vi så vurdere, hvad der menes med det, ikke? Det kan altså gå galt også. Kan det skade Edgar Cayce at gøre disse ting her? Ikke med de rette tanker bag udnyttelsen. Kan info være til gavn for menneskeheden og også til opnåelse af finansiel fordel? Ja, på mange områder, finansielt set, hvis det er retfærdiggjort, ellers destruktivt. Det var slut på den almindelige gennemgang af readings. Så skulle der være gået 30 minutter, før vi begyndte. Der er gået 40. Vi kan lige nå at starte, tror jeg, på det, der hedder helbred, for det skulle jeg egentlig gerne være færdig med. Jeg skulle faktisk måske lidt længere end der. Nu vil vi se. Nej, jeg er helt der. Undskyld. Det går. Helbreds, Cayces syn på helbredsproblemet var selvfølgelig holistisk. Hans tankegang var selvfølgelig den, og det er jo det, der gør det lidt vanskeligt, at der er aldrig to mennesker, der er ens. Der er aldrig to sygdomstilfælde, der er ens. Så derfor standardkurer meget vanskeligt gennemførelige. Og det er næppe muligt altid at sige, som selvfølgelig lægerne gør, de slår op og siger, hvor mange piller skal de have, den der, tre af dem, og fire af dem, og fem af dem skal tages morgen, middag og aften, og så videre, bare synker, ikke? Og så videre. Sådan er det jo ofte, at man slår op nogle steder, og så tror man, det er jo alt dansk gennemsnit, det her, ikke? Sådan skal han eller hun have det. Sådan var det ikke med Cayce. Det gjorde det lidt forvirrende. Det var forskelligt. Han kunne se så dybt, at han så, at folk var forskellige. Han stillede en diagnose. Han kunne sige alting om anatomisk terminologi, lægeterminologi, som man skulle tro. Man skulle ikke tro, han kunne.
Jeg kan nævne et eksempel. For sjovt spurgte de ham engang, hvad hedder den mindste muskel i menneskets krop? Og han svarede så, det vil glæde de tilstedeværende, der har forstand på muskler. Der må det sikkert flere behandlere. Jeg håber, det er rigtigt. Ellers har Kase et problem. Levator labi. Swari. Du kan ikke engang læse, hvad jeg selv har skrevet. Superioris alekvenasi. Det er den lille overlæbemuskel. Vi må håbe, det er rigtigt. Og det, var selvfølgelig, det ville da selvfølgelig imponere de mennesker, som troede nu havde de ham, ikke også? Og sådan var det med alt, hvad han sagde. Hvis man læser hans reading, så er det stærkt forvirrende, fordi han fordyber sig i den grad i det. For eksempel er han meget optaget ofte af forbindelse mellem de forskellige nervesystemer i mennesket, de bevidste og de ubevidste. Nu er jeg ikke selv medicinsk stærk terminologi, og har ikke lige forberedt det her ordentligt, vil jeg faktisk sige, for ellers skulle jeg have fortalt, hvad det er, han siger. Men det er altså meget ofte et misforhold mellem de forskellige nervesystemers virkning i kroppen. Og så selvfølgelig alt muligt andet. Også med hensyn til årsager, der var det meget ofte ejendomlige ting, han påviste. Og det, som læger ikke så gerne tager fat på i dag, de er jo tilbøjelige til at se symptomet, som det er lige nu. Men meget ofte var det for Casey sådan, også i flere af de tilfælde, der har været nævnt, at årsagen til sygdommen kunne være en fysisk ulykke, et fald for eksempel. Det var der en meget syg person, der var faldet på isen for eksempel, og en anden var faldet af tog og stødt haleben og så videre. Det var jo igen noget, der ofte var stærkt sygdomsfremkaldende. Det var, hvis man, især hvis man støtte den nederste del af ryggen, det kunne udløse på længere sigt en meget, meget uheldig udvikling for personen af uoverskuelig virkning. En anden tilfælde påviser han, at hele problemet er en visdomstand, som er fuldstændig ude af balance, så lige snart bliver hævet ud, bliver en person, der er ved at blive fuldstændig tosset i hovedet, ok igen. Nu vil det vel ikke ske i dag, hvor vi har tandlæger og alt det der. Fødselsskader var almindelige som årsag på samme måde, fordi altså, der ved fødslen også kunne ske noget ubehageligt, som regel med ryggen og sådan nogle ting. Også med hensyn til behandlingspræparater var det ejendommeligt, hvad han kunne. Jeg nævner bare et enkelt eksempel. Der blev engang ordineret noget, der hed Clara Water. Og ingen kunne finde det, man efterlyste alle vejen, hvor det var. Og da man ikke kunne få det, så bad man ham om, og det kunne man så. Satte ham i reading igen, og så fortalte han, hvad ingrediensen var. I skal bare gøre sådan, tage lidt af det og det og det og det, og blande det så og sådan og sådan. Sådan så er den i orden. Og så var der mange, der undrede sig over det der, men det kom så alligevel frem efter kort tid, at det fandtes altså. Der var et enkelt sted over i Europa, hvor det nu var, og senere fandt de under navnet Clarewater det præparat. Meget ejendommeligt. Mange vil sige, at det var ikke eksisterende. Hovedtankegangen i Cases helbredstankegang ellers, det ligger i de der i bogstaverne care, som jo er meget symbolske, omsorg osv. Og han sagde, at i virkeligheden kan hver menneske blive rask, hvis det kan leve et balanceret liv psykisk, og hvis det samtidig kan holde sin fordøjelse indtag og udtag i orden. Men ellers er opskriften fra en ende af circulation, altså blodomløb, væskeomløb, assimilation, fødeoptagelsen, evnen til at optage det, relaxation, det at have et afslappet forhold, gode holdning og følelser osv., og elimination, måske det allervæsentligt, komme af med skidtet. Og der var også tilfælde, hvor han havde diagnoser, hvor mennesker var sådan ude af balance, følelsesmæssigt, han blev spurgt til sidst i readingen, blev spurgt, kan denne mand blive rask? Så blev det sagt, hvad vil manden være rask til? Altså underforstået, vil han videre med det der, så er der sådan set ingen grund til at arbejde med det her makker. Og sådan kunne de så også, sådan kunne han komme ud med sådan filosofiske betragtninger. Ser man først på det, der hedder circulation, ja, så er det selvfølgelig et spørgsmål om at holde blodomløbet. Vi ved alle sammen, at det er årsager til meget arterisk sklerose, hvad man nu taler om osv. Og det er for et gakatisk spørgsmål om kosten, motionen. I 1300 tilfælde anviser han tiltagende motion, massage, hydroterapi, altså det vil sige bade, damp, vand, og osteopati.
han går meget mere ind for osteopati, som jo er en blidere form end kiropraktik, som knap er så voldsom i sin effekt. Og det er meget almindeligt i USA, og jo ikke så almindeligt herhjemme hos os, at der er osteopater. Han sagde engang, hvis fødeoptagelse holdes nær normal, kan livet forlænges efter ønske, hvis også udskillelsen fungerer, og der er en følelsesmæssig rigtig holdning. Så var ideen altså den, så kan du altså selv bestemme, hvor længe du vil leve. Assimilation, det er så spørgsmål om, hvordan man optager føden. Og der anviser han selvfølgelig diæter. Og jeg er næsten nødt til at lige nævne hans hoveddiæt, som jo siger, at alt føde skal være 20% syre og 80% basisk. At 80% af føden skal være frugt, grønt. Man skal have 6-8 glas vand, te, saft og lignende ting. At de frugt og grønt, man har, skal tre dele være over jorden til en del under jorden, altså kartofler og det der ovenpå, ikke? At man skal dampe, koge eller oven tilberede sin mad, aldrig stege det, aldrig pandestege. Det er jo et problem for os, sådan set, ikke? Man skal passe på at tygge maden, ikke skylle den ned. At fødevarene helst skal være dyrket i de områder, hvor man bor. Det er også et stort problem for os, ikke? Det er ikke lige det, vi dyrker. Vi betaler ikke gerne ret meget mere for dansk æble. Og lige sådan en anden ting, som han advarer kraftigt imod, det er noget, der går om, det jeg lige vil nævne, fordi det er utrolig væsentligt. Han advarer specielt mod kombinationen citrusfrugter og mejeriprodukter af enhver art. Meget skadeligt for den indre balance. En anden ting, han altid advarer mod, spis aldrig, når du er vred, stresset eller træt. Og det han understreger med, han sagde, en nem måde at blive enke på, masser af god mad og ballade ved bordet. Så. Kog ikke i aluminium, det er også et problem for nogle af os. Relaxation. Ja, det er klart, uro, stress, vred, spænding, altså, ved vi jo alle sammen er årsag til masser af sygdomme, og det er svært i dag jo at undgå at være urolig. Hvordan skulle vi dog næsten det? Vi fodrer os jo med negative ting døgnet igennem, ikke? Og man kan næsten ikke undgå for negative tanker. Men hans idé er en anden ting. Der kan jeg komme fyre en af hans store udtalelser op, som lyder, du kan ikke tænke negativt, vredt, fordømmende om andre mennesker, uden at få vold med lever og mave. Det er ikke så ret, jo. Og hans idé var den, og det, der kommer vi så til en anden ting, som han gik kraftfuldt ind på, det var, at man, det væsentlige er, at man forsøger at selv beherske de tanker, man tillægger sig. Fordi tanker er støbeforme. De tanker, man tænker, de bliver til virkelighed. Og hvis ikke man forsøger at beherske dem, specielt på afgørende tidspunkter af døgnet, så løber negativiteten med en, fordi det er overalt hele tiden, det kører hele tiden også i en selv. Så medmindre man bevidst kan sætte nogle andre, man kan næsten sige slides ind i dias fremviserne og sige, nu er det altså det, der skal ind i knollen, sådan at det er det, du får, så kan man ikke styre det. Han havde han siger, der er forklaringen på hele sammenhængen mellem tingene. Han siger, der er spiriten, altså det, du tænker, den holdning, du har, det ideal, du har. Hvad går du? Hvad synes du er rigtigt? Og så er der dit tankesæt, byggende på det der. Derefter, hvad tænker du så? Er det overensstemmelse med det, du egentlig synes er rigtigt? Eller går du af spor hele tiden? Hvis disse ting er, så kan man sige, hvis du har et ideal, og så har du nogle tanker, og så bliver det fysiske, din krop, det bliver resultatet af de to ting. Og det vil sige underforstået, at hvis disse ting er i harmoni, så vil du være rask. Det er selvfølgelig nemt sagt. Men en af måderne er selvfølgelig meditation og bøn, som han egentlig ikke skiller så meget af. For ham er det nogenlunde det samme. For hvad er det? Det er stilhed, hvor man selv styrer sit tankesæt, og det man er beskæftiget med. Det er det specielle ved begge to processer. Man er stille, og nu taler man altså med sig selv dybt inde. Og har det altså de få tilfælde, hvor der er en lille sprække måske ind til den underliggende styring, som ellers ikke er åben. Og de sprækker er der jo ofte morgen og aften i øvrigt.
hvor man er lidt stille, ikke? For når det hele kværner løs, så er det altså svært at sige, nu skal det være. Men han gik dog ind for kortvarige meditationer. Man kan blandt andet købe et kursus, der hedder One Minute Meditation. Så skal man altså være god til det, hvis man skal nå det. Så kommer vi til, han sagde også, what we think and what we eat make what we are. Der er mange tusind readings, som beskæftiger sig med eliminationen, altså det at komme af med maden. Og nu har jeg hørt flere gange nogle foredragsholdere over fra Ara, der har været herovre og holdt sådan hele dags chancer for os. Og de siger, det er forkasteligt, at ingen læger egentlig spørger ret tit om, hvornår var du sit på potten? Og hvis man så siger man, jamen det går fint det der du. Og så spørger jeg, hvor tit var det så? Det kommer ligesom en snor, lige så sikkert som ammen i kirken hver tredje dag, ikke? Og så er det, og så langt når måske ikke engang alle læger, og i virkeligheden er det sunde jo ligesom de indfødte har det 2-3 gange om dagen, ikke? Og der har vi jo langt igen de fleste af os. Men altså, det er noget, som de mener er afgørende betydning. Og derfor er mange af hans kurer, de begynder med en total udrensning, lave mange, eller det de kan derovre, der har de sådan nogle indre trykspugning, som de dyrker. Det er vi jo ikke så gode til herhjemme. Men det gjorde vi for nogle år siden, og man gjorde det i Tyskland, de der kuranstalt og så videre. Der bliver man simpelthen sprøjt igennem, så det får slået til noget. Og det kan man stadig blive nogle steder. Blandt andet i Sverige er der nogen, der dyrker, er rigtig dygtig til at rense ud i forbindelse med diæt. Man får lov at se, hvad der kommer ud hver dag og diskutere de forskellige elendige bestanddele, der kommer ud. Og der kan man så lære, det er jo den sygeplejerske, der har fundet på det der, og hun havde, det er forfærdeligt, men hun har været beskæftet blandt andet med dissektion af syge mennesker tidligere. Og hun har iagttaget, hvordan de var fulde af det, man kalder plak. Det minder nærmest om asfalt, som man belægger vejene med i substans. Det er ret ubehageligt at forestille sig belagt indvendigt med sådan noget, der tiltager år for år. Og det her, de så dyrker deroppe i Sverige, det er selvfølgelig lidt dramatisk, men meget selvfølgelig sundhedsbefordrende, det var det sådan set, hvis man overlevede det. Ej, det er pjat, for det gjorde de altså. Det var syge mennesker, og det var ordentligt velgørende for dem. 6-8 glas vand om dagen, måske en æblediæt, anbefaler han mange gange. Forskellige åndedrætsteknikker, huden, en jævnlig massage eller smøring, anbefalede mig jordnøddeolie, som man indgnede kroppen i. Og der blev sagt, at hvis man brugte det, så behøvede man never to fear arthritis. Det vil altså sige en næsten badning i jordnøde kontinuerlig ofte. Lad os sige en gang om ugen eller sådan noget. Det ville stadig komme, at man holdt sig fri for de sygdomme. Ligesådan rygubalancer burde i virkeligheden dyrkes hele tiden. Man burde i virkeligheden have en standard afbalancering jævnlig. En anden ting, han dyrkede meget, er castor oil. Det har jeg selv gjort betydelige erfaringer med. Det hedder egentlig på amerikansk Palma Christ, kalder man det også. Og det betyder Guds hånd. Og det er et vionderpræparat, som vi herhjemme jo kun brugte til, hvis vi skulle hurtigt af, men hvis man havde ondt i maven i gamle dage, så gav man børnene det der blop, sagde det så, ikke? Her er det noget helt andet. Det er som omslag, enten på mave, organer, andre steder, forstuvninger, skader, sportsskader, alt muligt. Og det kan jeg bekræfte også ved, at det er altså absolut effektivt. Også i forbindelse med mange alvorlige sygdomme som et led i kuren. Der har jeg haft mange personlige erfaringer. Jeg har også prøvet forskelligt, nu vil jeg bare lave en fæng, at de har for eksempel gode kurer mod vandladningsbesvær, som kan udskyde, måske helt forhindre, videre udvikling af de problemer, som mange mænd især har, I ved det godt, NP-holdet. Og ligesådan kurer mod hæmorider, baseret på strækøvelser og den slags ting. En anden ting, paradentose, en substans, der hedder IPSAP, der blandt andet har jod og sådan noget, som man døber eller masserer gummerne med. Jeg har selv, efter at have truffet en mand deroverfra, blevet kureret for en tennisalbu ved en af Casey-remedierne, som hedder Epsom-salt. Det kalder vi Carlsberg-salt, altså omslag, kolde omslag med Carlsberg-salt. En ting, som Edgar Cayce har hørt meget for, han sagde, hvis du spiser 3 mandler om dagen, så får du aldrig kræft. Det har desværre vist sig ikke helt at holde stik.
Men jeg kan fortælle, at vi havde for nogle år siden et meget sørgeligt tilfælde inde på det firma, jeg har, hvor en mand døde af leukemi, kræft, som I ved. Og der havde jeg lige læst det der, og der indførte jeg altså, at der skulle stå sådan en mandeltank på bureauet. Den står der endnu, hvor folk er, og der står sådan en lille beskrivelse af det der, hvor man håber, de tager 3 mandler om dagen. Og det har også kostet os en forfærdelig masse mandler, for det er 20 år siden eller sådan noget. Og jeg spiser selv jævnligt af dem også, og det er utvivlsomt gavnligt. Man har også eksempler på i case readings, at man har ordineret massevis af mandler i forsøg på at bearbejde kræft. Så er der udnyttelsen af det her. Ja, det er så osteopater, læger og specialister hos AHA, har jo udnyttet alt det her. Lavet bøger, artikler, klinisk research osv. osv. Især for eksempel på castorolie, der findes der bøger, som beskriver i hundredvis af tilfælde med fuldstændig beskrivelse af, hvorvidt det har været en god, det har medført total helbredelse, en vis bedring, uden at være helt helbredt, eller ingen virkning. Og der var et betydeligt antal i denne første kolonne. Det havde jeg egentlig tænkt at vise mig, med, hvordan det hang sammen. Så har jeg en ting, jeg gerne vil vise. Jeg ved ikke, om vi skal vente. Eller skal jeg lige... Skal vi lige tage den så? Det er det, som jeg synes er noget af det mest... det er... sygdommen psoriasis. Hvis man slår op i, det er noget, jeg har beskæftiget mig meget med selv. Jeg har jo ikke forstand på sådan noget. Overhovedet ikke. Det er ikke derfor. Jeg ser bare, at det er interessant at være formidleren. Altså hvis man nu og kunne bringe det videre til nogen. Ikke? Det er da dejligt, ikke? Og jeg er selvfølgelig hverken behandler eller noget. Jeg skal slet ikke slå mig op til det. Men der findes altså en mand, der hedder Pagano. Som har skrevet en bog, der hedder Healing Psoriasis. Slår man op i et lægeleksikon, hvilken som helst I vil, så står det, psoriasis er en uhelbredelig sygdom. Det står i alle lægebøger verden over. Og hver læge vil sige, det kan ikke helbredes. Det kan lindres. Man kan bruge, I ved, man bruger tjærepræparater, og man kan bruge skæld, man kan sende dem til det salte hav dernede, osv. osv., og det gavner på dem. Men det er uhelbredeligt. Og Casey har haft et stort, stort antal psoriasis tilfælde, og der er sådan en mand, i øvrigt en læge og osteopat, kiropraktor, som har fuldstændig helliget sig det der i en 20-30-årig periode. Der har han behandlet patienter ud fra Cases system, og han har skrevet en bog, der fuldstændig belyser, hvad årsagen til psoriasis er. Og ifølge hans oplysning, som er beskrevet i bogen der, så starter psoriasis i tarmsystemet. Baggrunden er, den starter nærmere betegnet ved overgangen mellem tolvfingertarmen og tyndtarmen. Og det, der sker i kroppen, det er selvfølgelig, at der sker en tilgiftning, kan jeg sige, altså en forgiftning af kroppen med toksiner og syre. Og i forbindelse med en sløv tarmafgang, så medfører det, at der kan ske nedslidning af tarmvæggen lige i det område, der taler om der. Hvis så at kroppen forgifter sig meget, hvis spiser forkert, og i det hele taget, og det er som regel typisk for de mennesker i Amerika udpræget, hvis de spiser junk food og alt sådan noget hele tiden, så skal det, og man har tendenserne, så går det helt galt. Der er en hel masse ting, man ikke må spise. Så sker der det, at så kan de sædvanlige udskillelsesorganer, som er nyren og leveren, så kan de ikke klare det længere. Og så fungerer simpelthen, så begynder man at finde, hvor kan vi slippe af med det her? Og der finder, da det jo ligger i lymfevæsken, alle disse syringer osv., så vil de søge, hvor kan vi komme ud og komme af med det her. Og det kan de altså, hvis der er sket en defekt der i tarmvæggen, og det er også det, der typisk sker. Og der nedbrydes det, som følger det her. Man ved ikke rigtig, hvorfor det lige sker der. Og det begynder så gradvist at sive ud der, og derefter fra lymfen sker udskillelse forskellige steder i kroppen, meget ofte på albuer først, og på knæ og forskellige steder bagpå, på ryggen tit. Og for mange psoriasis-patienter sker det ofte sådan, at det ikke er synligt for os. Men de lever med et forfærdeligt handicap. De kan under tiden være smertefuld, særligt under fødderne, med meget næsten helt hårdt til sådan helt, ja, at huden bliver helt hård og skaldet i, og sprækker og med blødning og så videre, så videre. Og det sker altså, fordi det siger ud der, og det finder så en ny vej. Og det, der sker, det er, at disse, der sker nu en hududskiftning hver tredje dag i de områder, det rammer.
i modsætning til normal hududskiftning, som vi har cirka en gang om måneden. Det kan man nok forestille sig. Hver måned skifter vi al vores hud. Her sker det altså hver tredje dag i en eksplosion, sådan set, og hvor kroppen ikke kan komme af med det hurtigt nok og give alle de forfærdelige gener, som folk har. Og der har manden så selvfølgelig fundet ud af, at når det forholder sig sådan, så er det klart, at det man må gøre, det er, når man først finder ud af, hvad skyldes det? Og det skyldes selvfølgelig, at det udskiller disse ting. Fejlspisning, det kan være rygubalance, for lidt vand, negativ holdning og arvelighed. Og det, man skal sætte ind på, er så en udrensning. Og det første, man gør så, det er at give dem lavemanger og sådan noget i massevis for at få det ud. Send dem til Sverige, som vi sagde før. Og få det der væk. Og så i gang sætte en helt ny diæt. Jeg kan ikke nå at gå det detaljeret igennem, det er meget tilgængeligt for jer. Men jeg synes bare, det er meget sjovt lige at sige, at der er kommet noget ud af det her. Det er altså noget, man kan bruge til noget. Ikke? For vi har i vores caseforening i Danmark, har vi lige netop fået trykt sådan en lille sag, der hedder psoriasis. Efter at vi har haft selve forfatteren i Danmark til at holde et indlæg, hvor vi inviterede psoriasis-patienter gratis med, men mange af dem kan jo ikke engelsk og kan ikke bruge hans bog, så har vi lavet sådan en lille værk, der fortæller om det. Og det, de altså skulle gøre, det var så udrensning, det var diæter, hvis man kan det, det er der måske, men det skal man altså tilstræbe på forskellige måder, så er der diæten. I diæten kan jeg kun lige nå at nævne det allervæsentlige. Det allervæsentligste, det er natskyggefamilien, men der er mange andre ting. Det er altså tomater, kartofler og forskellige andre ting. Og det er ikke sikkert, at de alle sammen er sygdomsudløsende, men man kan faktisk kun løse problemet ifølge ham der hedder Pagano, ved at udelukke alle de ting, der er under mistanke i mindst en 3-måneders periode. Det er man nødt til. Men da det jo er en svær sygdom, så skulle man jo synes, det var overkommeligt, ikke? Det er dog svært. Og så skal man have justeret ryggen, og det er ikke sådan tilfældigt. Der har Casey påpeget de rygvirvler, der er. Det er 6 forskellige, det begynder i nakken og slutter det i landet, nogle ganske bestemt nummererede rygvirvler, som skal afbalanceres. Og så skal der ske en bestemt ekstern hudbehandling, og væsentligt, folk må ændre deres tankesæt. De har en forkert holdning til sygdommen, de har ofte underliggende forkerte tanker, og de skal hjælpes på vej til det, forsøge at meditere nye tanker, hvad de nu kan. Ja, så har noget af det næsten. Puha. Og det, som vi skulle snakke lidt om nu, det er... Man kan sige, det der ESP, som jeg sagde, med altså de forskellige evner i psykisk forstand, som jo er mange kendt, nogen. Clairvoyance, det var jo, han var jo bestemt klart seende, Edgar Cayce, og kunne se jo både, som sagt, nulevende tid og så videre, så videre. Han var også, man taler jo også om noget, der hedder clairaudience, eller audience, altså hørende, at de hører det, altså får det. Nogen får det, så de skal skrive automatskrift og sådan nogle ting. Telepati er simpel tankeoverføring mellem mennesker, forudsigelser. Edgar Cayce var engang, det vil nogle af dem, der har læst nogle af hans bøger, vil kende den lille historie, hvor han engang står foran en elevator, og så kan han pludselig se, at alle dem, der er inde i elevatoren, de er sådan helt blege i aftegningen. De har sådan bleg både aura og udstråling. Og han vender sig om og går ikke med den elevator op, og hele den elevator styrter ned, og de dør alle sammen. Og sådan en uhyggelig forvarsel, ikke? Og med hensyn til forudsigelser, der kommer vi så til nogle af dem, han har gjort fortid om tidligere liv. En ting, der var... Han spillede ikke ret gerne kort, fordi han havde engang taget et kortspil og fortalt, hvad alle 52 var, vendt dem fra en ende af. Sådan der. Og så synes han ikke, at han kunne være bekendt mere at spille kort. Og det er selvfølgelig også en interessant gave at have, hvis man kunne det. Det, som man jo sagde, det var, at der er skrevet mange bøger om, hvordan det hele det hænger sammen. Men man hævder jo, vi har selvfølgelig vores almindelige bevidsthed, og der er jo mange, der siger, at det bruger vi jo. Vi bruger jo uendelig lidt af vores egentlige kapacitet. Jeg ved ikke, hvor lidt det er. 10% måske af, hvad vi egentlig har hjerne og udstyr til. Og resten, det har vi så i reserve. Og så har vi en underbevidsthed, som er fuld af betydelige informationsmængder, som kommer lidt tilfældigt til os en gang imellem kraftfuldt, men ikke altid på bestilling, ligesom vi vil have det.
men så er vi også led og adgang i en overliggende superbevidsthed, og det er sådan set den, som man kan sige, at case føltes at have adgang til. Og i virkeligheden er teorien jo den, at vi alle sammen sådan set ved alt, eller har adgang til at vide alt, men vi kan det bare ikke. Vi har glemt, hvordan. Vi ved ikke, hvordan. Men de specielle personer, der kan det, der har de den evne, at man kan sige, at de er et led. De er et led i den samlede kollektive bevidsthed. Og man hævder jo, at alt, hvad der er sket fra tidernes morgen, og måske ovenkøbt alt, hvad der vil ske, eksisterer omkring os og kan tappes på for dem, der kan tone ind på det, hvis man kunne. Og at det i virkeligheden er muligt for os, men vi kan altså bare ikke. Men at det måske vil komme til os, og det ved det utvivlsomt, men det kan selvfølgelig godt være 1000 år, så det, vi skal jo ikke lige tænke på, at det bliver vores tid. Men for nogen, altså som Case for eksempel, var det sådan, at man altså kunne tune ind på alt muligt. Nogle af de ting, som der blev nævnt tidligere, det var, at han havde lavet de der live readings, altså readings, der gik mere på, at man ser personen her, og hvordan han har levet tidligere, og så videre og så videre. Og dermed får mere en beskrivelse af personens, vi kommer lidt ind på det under reinkarnation, og det der får at vide, hvorfor er de nu som de er, fordi de tidligere har levet der har de gjort sådan og sådan. Det kommer man lidt ind på, men det som skete også, det var lige før han døde, eller nogle år før han døde, der samlede man, og det nævnte jeg før, man samlede en gruppe på en 10-12 mennesker, som vi dannede noget, man kalder en Search for God studiegruppe, som fik adgang til selv at få i alt 130 readings om, hvordan de skulle forbedre deres egen psykiske kvalitet, kan vi måske sige, blive bedre mennesker, og dermed menes altså blive bedre for alle de andre, alle vi andre, ikke nødvendigvis for sig selv, men blive bedre medvirkende til, at tingene skulle være rigtige og gode. Og mange af de der var med i den, de var i forvejen jo have været med ham i lang tid, men de søgte altså ny viden om, hvad skal der egentlig til, for at vi alle sammen udvikler os bedre? Var det noget, kunne der laves en model for det, som man blev, som man kunne gradvist skole hinanden op? Og det har jo mange år været en teori, og det er også, der skrives der også meget om nu, at verden i virkeligheden er under en udvikling. At der sker noget lige netop lige nu, og ingen kan vel bedre end vores generation bekræfte, at der sker med noget, så det forslår ikke. Og hvem har drømt om, at Berlinmuren røg, og hvem har drømt om, at de skulle begynde at blive enige op i Irland eller ned i Israel, og måske bliver det de andre steder også. Der er der i hvert fald en tendens til, at det ikke populærer mere alt det der. Vi ved godt, at det hører hjemme i en fortid, det der med, at vi slår hinanden ihjel hele tiden, for et godt ord. Men alle disse ting var man selvfølgelig interesseret i, om man kunne. Det har så været hele caseorganisationens idé, at hvis man kunne sætte en proces i gang, hvor disse ting blev, kan man sige, promoted frem, så det kom til at ske, så ville det være gunstigt. Og det var så ideen med denne gruppe, der var den første, som fik adgang til, mens han endnu levede, og få råd om, hvordan de skulle gøre det. Og senere er der i hundredvis, og i dag måske mange hundrede af de grupper, der er i gang hele tiden over hele kloden. Vi har ingen her, det er ikke rigtig lykkedes, vi har prøvet med en her i Danmark. Det er meget træls affære, som tager lang tid, og hvor nogle mennesker går sammen om at ville udvikle sig selv og hinanden med hensyn til livsindsigt og visdom osv. Og, så videre, så videre. Og der blev så lavet sådan en, man spurgte, hvordan skal vi begynde? Og den første lektion, de skulle dyrke, den hed samarbejde. Hvordan vil I samarbejde? Og det skulle de så øve sig på forskellige måder. Og det første, de sagde, da de spurgte første gang, der sagde de, du vil nu hjælpe gruppen her, guide os, hvordan vi bedst som gruppe og enkeltvis kan være en kanal for sandhed, lyset til en ventende verden. Det er sådan lidt store ord måske. Og han svarer så, ja, vi har dem her. Vi vil gøre, hvad der skal til. Nogen vil blive healer, nogen vil viderebringe af jer. I vil i fællesskab bringe noget af det her videre. Og den første lektion var altså samarbejde, harmoni, opad, forhold til Gud, videre vejledning i meditation, bøn, daglig praksis. Det blev for eksempel anbefalet dem, og det er også noget, der findes i dag nogle bøger, man kan få, hvis man har lyst til selv, sådan ligesom at arbejde lidt med sig selv, så er en af øvelserne, leve ganske normalt, prøv at meditere lidt og finde ud af, hvor du synes, du skal hen, du. Og så lave hver aften, før du går i seng, et skriftligt resume om, hvordan du ser, hvordan dagen er gået. Gem det i en skuffe,
og se først på det, når der er gået 30 dage, og så prøve at se, hvordan er det samstemmende med den forestilling, du har om, hvor du egentlig skulle hen efter din børn, og hvordan, er du, hvordan har du brugt dine tanker? Er der nogle ændring i gang hos dig, og hvad gør du rigtigt og forkert? Og lære, hvad det væsentlige er, og lære at fastholde i tanker de ting, som du gerne vil have, som du mener og ved, hvordan du helst skal opføre dig i handling, i bøn og i meditation. Og videre andre kapitler var kendt dig selv, hvad er dit ideal, tålmodighed, venskab osv. osv. Mange af svarene, de fik, var sådan i lidt halvbibelsk terminologi, så det er ikke nemt uden videre at gå til. Men for tusinder af mennesker er det der også blevet noget, man kunne bruge til noget. Og ideen var så, at der skulle komme noget ud af det. Jeg ved ikke, om I nogensinde har hørt om noget, man kaldte det Maharishi-effekten. Det var sådan en eller anden guru eller yogi eller hvad han var, som tilbød en gang for nogle år siden, at han i en periode ville opholde sig sammen med en gruppe af sådan åndelige overordnede mennesker, som de var i en indisk by, New Delhi tror jeg det var, hvor der var meget kriminalitet og så videre. Og så ville de hæve der, hvis de opholdt sig der i 30 dage og mediterede næsten uafbrudt, lige så meget som de der nu kunne, så ville det have en effektfuld ændring på den kriminelle status og i det hele taget den åndelige tilstand i byen. Og det minder jo lidt om Bibelen med Sodoma og Gomorra og alt det der. Hvis man bare kunne finde 10, og til sidst 2 eller 3 eller 4 bare, der var retfærdige mennesker, så ville de blive frelst. Men det blev sværere og sværere, altså der var ikke rigtig nok af dem. Men i dag er det jo ligesom om, at der er ingen tvivl om, at der er mange af dem, og man taler jo om, at der er en kritisk masse kun, der skal til for at få noget til at vippe over, og at vi måske for øjeblik er ved at nærme os den kritiske masse, sådan at der i virkeligheden er et skred i gang, som vi alle sammen er led i, som gør, at vi overhovedet vel er så egentlig så optaget og godt kan se, at der er jo ingen anden vej at gå end noget med det der, at hæve det kollektive spirituelle miljø og forstå, at de tanker, vi har, de er de ting, vi sætter i gang, og de handlinger, de udløser, det er dem, der skaber de realiteter, de støber tingene, som de skal være på godt eller ondt. Og man må lære at forstå, at det er tolerance, tålmodighed, tilgivelse, mangel på at se fejlene i andre som det første, og bruge det og vise det i hele sin tilværelse. Jeg har sådan en ting her, det havde jeg for nogle tid siden. Ja, det er her. Det er sådan nogle små nogen, som udsagn af Cases. Det er jo meget sjovt, sådan lige for lige at se lidt af, hvad han egentlig siger. Det er sådan om, hvordan at leve. Han siger, all play, work and no play is as bad as all play with no work. Det er lige så galt. Altså, der skal være en harmoni i ens tilværelse, at det glade og, det, og så videre. Depend more upon the initiative forces from within, and don't hearken so much to that of outside influence. Det var altså, tænk mere på, hvordan du har det med dig selv indeni, end hvordan du bliver vurderet af andre, eller har det for andre. Let everyone that you meet be happier for having met you, for having spoken to you. This you can do by spreading joy. Det er mere kun nogle vittigheder. Nej, men ideen er jo indlysende. Og der har I så igen det der, det er reading nummer 3416, nummer 1. Don't forget the recipe of making 3 people laugh every day. Det var sådan set meget sjovt, hvis vi kunne det. Det er bestemt ikke tilfældet for øjeblikket. Det kan man se bare ved at gå op og ned ad gaden. De griner altså ikke alle sammen. Og så er der en anden en der. After breakfast, work a while. After lunch, rest a while. After dinner, walk a mile. Og den der, det er vel den bedste af den. There is so much good in the worst of us, and so much bad in the best of us, that it doesn't behoove any of us to speak evil of the rest of us. And until one begins to make application, altså udnytte det der of same, one may not go very far in spiritual or soul development. Der er altså så meget godt i de dårligste af os, og så meget skidt i de bedste af os, at det ikke berettiger nogen af os til at være nedsættende over for andre, og før vi, og så videre. Og hvis vi ikke bruger det og indser det, så når vi ikke ret langt i åndelig henseende. Og den er jo lidt svær, for det er jo ikke lige altid det, der doseres for os. Men det er altså den vej, man siger, for at hæve det globale niveau.
Så er der reinkarnation, vi skulle snakke om. Og det var sådan, at mange af de der life readings, som jeg talte om, som han lavede, hvor han spurgte folk om, eller hvor folk bare ville have alting at vide. Ideen var den, at han kun ville komme med det, der kunne være til nytte for folk. Der var, han synes ikke, der var noget ved det sensationelle i at vide, om man havde været grev i et forrige liv, eller hvad det var, eller været danser inde i Egypten, eller sådan noget. Det var egentlig ikke det, han gik efter. Han gik efter, om der i den viden om, hvad man havde lavet før, kunne være en inspiration til korrektion af, hvordan man levede i dag, og en nyttig videreudvikling af, hvor man ville hen. Og sådan at sige, at før dit liv var du der og der, sådan sagde han i reading. Du lærte det og det af det, men du fejlede på de og de punkter. I dag må du betale gælden, eller også må man lidt senere. Og det er jo sådan set, hele den idé om reinkarnation, den var jo selvfølgelig for Casey fuldstændig revolutionerende, da han fik de readings, som sagde, hvordan folk kan leve alverdens steder. Det kom hele tiden til ham. Og han havde stor kvarvarvelse over det, fordi han var, som jeg nævnte tidligere, så meget religiøs opdraget og kunne slet ikke få det på plads. Og han brugte meget af sit liv og også nogle readings til at forsøge at forklare, at der er ingen modstrid mellem de store religioner og tanken om reinkarnation. Heller ikke med kristendommen, men det er mellem den måde, kristendommen er blevet udlagt på undervejs, hvor det jo er præsterne, der har tilpasset det, sådan at de faktisk rigtig har styr på tingene, og ved, hvor de har os, du. Så de kan lige sige, nu skal du bare lige høre her, du er på vej, og så videre. Det var sådan en patent holdning, de mente, de havde. Det havde han meget svært ved, men han fandt altså ud af det, og der er mange, der senere jo har fundet ud af, at det skyldes nogle omskrivninger af Bibelen undervejs, at det ikke er sådan. Og der er mange, der har studeret, nu hørte vi jo i sidste uge, var jeg inde her og hørte en forgænger, der talte om Sai Baba, en indisk psykisk person, meget stærk person, jo, som siges at skulle være Jesus i virkeligheden. Og der var det jo lige sådan, at han sagde, og det giver også Casey, det kom ud af de der, at man skal ikke pille ved det der. Man skal ikke tage religionen fra dem, der har brug for det. Man siger, hvis du er kristen, så vær en god kristen. Hvis du er buddhist, så vær en god buddhist. Hvis det er jo hindu, så vær en god hindu. Hvis du er muhammedaner, så vær en god sådan en. Men underliggende er selvfølgelig ideen, man skulle vel ikke behøve nødvendigvis at slå hinanden ihjel og alt muligt forfærdeligt, fordi man var muhammedaner, vel? Altså det er jo sådan set hul i hovedet, ikke? Så det er klart, at der er nogle ting, kærlighedsbudskab, som er gennemgående tema i alle religionerne for så vidt. Det er jo det eneste, man i virkeligheden burde hæfte sig ved, og så stryge en hel del af det andet. Men det har han problemer med. Nogle eksempler har han stødt på for det der med, hvad der var sket i tidligere liv. Og det er da logisk for at forstå, hvordan kan vi ellers forstå og acceptere al den ulykkelighed, der er, de ting, der sker, de dramaer, den måde sygdom rammer på, små børn, tilfældige ting, krigen, som vi ser den. Hvordan kan vi forstå det, hvis ikke der var et forløb, hvor i det var forståeligt? Og vi bygger det jo alt sammen på den fejlantagelse, at døden er forfærdelig. Det er straffen. Så er der altså sket, du, ikke? Så er der ikke noget ved det mere. Og det er jo i modstrid med alt det, vi læser om nær døde oplevelser, og også hvad i og for sig kommer igen med Casey readings og så videre. Sådan forholder det sig ikke. Hvis man nu kunne se det i videre perspektiv, så er det altså ikke så slemt at dø. Men det er selvfølgelig ikke nemt at sælge. Men ja, der, ja. Med hensyn til, i hvert fald er det jo logisk i den forstand, at alt er løn som forskyld. Det udligner sig efterhånden, og du bliver nødvendigvis bedre og bedre af det, hvis det går i bølger opad mod stadig højere cirkler. Og det er sammenhængende med mange filosofier af dem, der dyrkes nu, at det er sådan det synspunkt. Jeg har nogle eksempler her. En blind professor søgte engang Casey, og vi havde en reading. Han havde kun 10% syn, eller han blev i øvrigt delvis helbredt. Han fik 10%. Han var totalt blind, men han blev hjulpet af helbred. Men han kunne henvise til, at han har haft 4 tidligere liv. En i borgerkrigen i Amerika, en under korstogtiden i Frankrig, en i Persien 1000 før Kristus. Og han havde blinde fjender med glødende jern tidligere. Så er der ikke noget at sige til, at han må have en tur til i maskineriet. En poliopatient fik oplyst, at hun tidligere havde været levet på Neros tid og været med til at latterliggøre krøblinge i forbindelse med kristenforfølgelsen.
Og læren var, døm ikke, du bliver det selv. Det du dømmer, bliver du selv. En ung mand, der led af anemi fra en læge tidligere liv i Peru, medvirken til mig en blodsudgivelse. En døv fik det råd i readingen. Luk ikke ørerne igen for den, der beder om hjælp. En sengevæder, som i øvrigt bliver repareret, han har sagt, havde tidligere deltaget i drukning af andre. Det, at små børn dør tidligt, kan være nødvendigt lære både for barn og forældre. Ifølge Casey Readings, så går sjælen ind i kroppen under tiden før fødslen, ofte ind til 24 timer efter, og mange gange ved fødslen. Med hensyn til særlige evner, så er det almindeligt kendt, at mange af de anlæg, naturlige anlæg, vi har, og tendenser til måske måde at leve på, er reminiscenser fra nogle erfaringer, vi har gjort tidligere. Og det er almindeligt kendt, at man har ment, at meget store opfindere og kunstnere af enhver tænkelig art, at deres kapacitet har sin basis i, at de har været i gang nogle gange, og derfor har udviklet sig kraftfuldt fremad. Men også, og det kan under tiden i readings af Casey være udnyttet til at forsøge at hjælpe folk til at finde nye jobs. Eksempelvis en forkrøblet pige, der sad i rullestol, fik en reading og fik belyst, at hun havde været strengespiller i Egypten. Det lyder da altså ret eksotisk. Og hun begyndte at lære at spille harpe og blev en meget god harpist i rullestol. Med hensyn til erindringer fra tidligere liv, så er interessen altså kun noget værd i den forstand, at det kan hjælpe en i det nuværende liv. Et eksempel på reinkarnationens ejendommelighed er kommet til udtryk i en bog, der lige er, det er ikke så forfærdeligt længe siden, at den kom, og den hedder Beyond the Ashes, bag asken. Det er en beskrivelse af i hundredvis af amerikanske jøder, som har vist sig at komme til at lide af forskellige grader af fobier, altså psykiske problemer i forbindelse med erindringer fra en tid i koncentrationslejre. Og de kunne så blive overfølsomme over for ridestøvler og lukkede rum, badeværelser især fra, som indtryk fra gaskammer osv. osv. Og det dukkede op i stort antal, sådan at der er skrevet en bog om det, sådan man simpelthen har fundet ud af, at der er altså en masse reinkarnation der, hvor folk ligger med de samme erfaringer fra et tidligere liv. Der er også en tendens til, jo som vi ved, at grupper og personer mødes igen. Det er meget sandsynligt, at de personer, man har tæt tilknytning til nu, har været sammen i forbindelse med en tidligere, og nu blot gentages måske i andre konstellationer, end sønnen der, Hugh Lund Case, som jeg fortalte om før. Han fortæller i noget, han har skrevet om, hvordan om en person, som hvor det blev belyst i readings, at en søn havde været lidt næsten mishandlet af sin far i et tidligere liv, og så byttede de lige roller næste gang, og der stod sønnen klar med livremmen, før barnet næsten var født. Jeg kan belyse videre, at der er mange af disse lange livsforløb, der er belyst, og så ser man dem alle sammen over i case, så er det slet ikke sådan, at de fleste af dem er berømte mennesker. Det er almindeligvis meget ordinære tidligere liv, som der ikke er noget særligt ved menige soldater og alt muligt mærkeligt. Nogle af dem har kunne efterforskes, det har man jo også, det kan man jo gang med se i ugepressen eller andre steder, at nogen udtaler, et særligt kendt eksempel var en pige i Indien, som pludselig hævdede, at hun havde boet i en anden landsby og kunne føre tilbage og kunne gense sin familie, og hvor hun altså mente, at en var hendes søn, og jeg ved ikke hvad, altså, og det blev så gradvist ratificeret, at der var altså for mange erklærede sandhed i det, hun sagde, og det var endda, det blev i øvrigt bevidnet blandt andet af Gandhi engang, så der var mange, der interesserede for det tilfælde. Så det er bevist nogle gange, at der findes de der forhold, at det kan efterspørges.
Der findes en bog, der er udkommet for nylig over hos Case, der beskriver Jesus' mange inkarnationer, og det er selvfølgelig interessant at følge dem. Og han har altså i tidligere liv været Josva, som vi husker måske ham, der var med til at føre dem tilbage. Og Josef, Adam helt langt tilbage, og mange andre indimellem i en stadig stigen opad til større perfektionisme, kan man sige, gennem livet. Masser af de henvisninger, der hver gang dengang overrasker dem alle sammen ved at henvise til Atlantis. Et stort landområde, som ifølge Casey Readings eksisterede helt mange, mange